Hej. Det er sgu da for vigtigt, mand. Hov. Jo, ven. Hvor fanden er den? Kom på, kom! Kæmpe kram. Healing feeling. Kom ind. Og tak fordi jeg må komme på Ja, helvede. men det var sgu da topvildt, at de kommer herover. Det er Susie. Hej, Susie. Hun er bare en moviestar, Hej, altså. Susie, mand. Det er en gammel kirke. Er vi i nu her? Jamen, jeg har købt et missionshus for en 20 år siden. Og sådan Nej, prøv at jeg var i Brugsen. noget. Ja. Det var det, jeg så dig første gang, eller vi så dig første gang. Ja. Så havde jeg to ting. To DVD-film, jeg havde valgt fra hylderne, ikke? Hvor jeg sagde den ene, det var Søren Ryge, tror jeg det var. Den her vil du bedre kunne lide. Jamen, den er gangbar. Tusind tak. Og så den her. Jeg ved ikke, om du har brug for pengene, men hvis der er 5 millioner, ikke? Så smutter vi. Så det kan jeg love dig for at gøre. Så er vi væk herfra. Og 13.000 de næste 13 år. Ja, men så 50-50. Kan jeg ikke lige få lov? Jeg mangler bare lige det sidste med at børste spidserne på hende. Kan jeg ikke lige pakke de der klumper op? Men det er også fordi, at sådan som Susie, det Susie er i gang med nu, så er det selvfølgelig heller ikke dumt med tandrensning. Hvor gammel er Susie? Hun er lige blevet 10 den 10. oktober. Hvad er hun for en race? Jamen, det er en blanding mellem en godhund og så en terrier. Ja. Hun er en cirkushund, og så om sommeren, så når de kommer med deres store hunde, så lavede de den der småkage, mand. Så hoppede hun lige over, ikke? Så kører jeg en Mejlandskalender. Men så blev vi kodet på færger. Så siger hun, smask. Susie Man skal er jo meget heller ikke- renlig, hun er. Ja, hun er super. Jeg er jo ikke fanatiker, vel? Altså, men du ved... Men så kan jeg da godt lide at ryge noget i en buddha-smøg. Gør man ikke det ene, så gør man sgu det andet. Naturligvis. Ikke også? Naturligvis. Ja, jeg har også taget nogle gaver med hele vejen til København. For en alhold. Ja, der er lidt rørt, man. Ja, skal du se her. Og det er muligt, det er ananas i egen juice. Ananas i egen juice! Vi har fået lavet dem her. Der findes faktisk kun 3 i hele verden. Det er sgu blæret, vil jeg sige. Faktisk medium, ikke? Og der er nogle små. Ekstra Lars. Det her, ikke? Det er Danmarks mest eftertragtede stykke porcelæn. Jamen, det har jeg lært. Den er for nice. Den her... Ja, nu er den slidt ned, men ellers er det... Må jeg lige sige, hvad drikker du af det der? Må jeg spørge det? Kaffe? Ikke nemt, man har. Du har med en dårlig afføring, så du lige har åbnet den der. Lad mig sige det på den måde. Nej, jeg skider ikke som en ko. Så er man fejlmedicineret. Det går sgu ikke. Du skal lave police sticks, you know? Så spiser du rigtigt. Du skal ikke slikke på jer. Jamen, hun har lige fået børstet tænder, du kan roligt. Ja, men give hende jeg så kys. også godt, hvor hun gjorde sig ren, efter hun havde fået børstet tænder første gang. Du kan ikke hisse dig op over lort, mand. Det er jo kun lort. Fremmede menneskers hunde skal ikke slikke ind i ansigtet. Ved I om det? Du må altså gerne blive liggende. Undskyld, synes det var ikke... Nej, nu blev hun helt ked af Jeg bliver det. ikke fornærmet, så. Okay. Mush. Ja, op til Anders, ikke? Skulle jeg give et nummer i stangen, er det det? Jeg er sgu nødt til lige at smide jakken. Den er købt på klods, så jeg skal lige se, der ikke er sket noget nede hos Playmaker, ikke? Er du klar? Er der film i kameraet? Jeg skal sgu lige have brillerne af. Hold dig fast. Og det der, det er jo ren muskelkraft. Det er jo ikke kun teknik. Ja, du skal jo ikke gøre noget, du ikke har gjort før. Bare fordi jeg har det. Der sker ikke noget. I've been really trying, baby. Du er så sindssyg. So long. Du er så sindssyg. Det er også godt andre steder. I got you. Men bliver smidig af det. Vær smidig. Jeg skal have kræfter med lov for, at du er total Spider-Man. At feste er det bedste. At fiste er det bedste. Ja. Ikke? Til hverdag er fest. Fed islandsk hest. Det var bare en fed anledning til at få den her på. Ja, lige præcis. Skal vi gå en tur? Ja, den er købt. Vi vil Susie skal med, ikke? Jo. Vil du med gå tur, Susie? Christian Fedtvis, Susie, hvad laver hun? Hun har lige stukket hovedet op for skridtet på sig selv. Selvfølgelig har hun det.